kalde sådan en øjebæg, sådan. Den er jo alt ret pæn, sådan. Ja. Så får sådan noget over af, fordi så er dyr, og der er fandme råt og alting skrammel op i sådan noget. Så det er med for det over af. Så nu mangler jeg bare det sidste. Man skulle egentlig prøve at starte med det sidste, så mangler man jo det. Jamen her bag i gang, et par dage her. Her var en dejlig stol her. Når dygtig tømmer jeg blev, og nu aldrig. Da jeg vil lære som tømmer, så skal der jo lige sådan lige... Der skal jo lige forsvinde sådan et par stykker en gang imellem. Det siger man jo. Maskiner, det er altid fascinerende. Der er noget med, at man kan se, hvad man har været med sådan en, når man kører hjem og man laver. Du kan se, hvad du laver. Det er jeg skal sgu fra over bøger. Nej, det tror jeg slet. Nej. Og vi er jo i København sådan, eller en sted ude og rejse sådan 14 dage, så er det i hvert fald maks, og så skal jeg hjem igen der. Ja, jeg er nødt til at tage telefonen, når han ringer sådan der. Det var Allan. Men hej, Torkel. Jeg kan sgu ikke lave uden havet. Jeg blev syg over at kigge ned i en lokum, men jeg kan simpelthen ikke lave uden havet, det kan. Så hun har sådan en blæk, hun kan sende, sådan en blæk, sådan en skråt op over af briller. Så ved jeg godt, så skal man ikke spørge flere nye container og gummigider og lastbiler lige i den uge, så skulle de jo vente lidt, så altså.